I'm fed up with changes. Come pick me up, cause I just wanna see the light. I wanna be weightless. Teach me to fly, I won't be coming down. Could somebody wake me up? I don't wanna be here and let the world pass me by. Yeah. I just see your face where ever I look, she's standing in the crowd. So let go, I don't want to, but I'm gonna try. When she left me, yeah, let a little bit inside. You know, maybe things are gonna be alright. Cause I just wanna see the light. I'm so sick of waiting and getting too restless to be in this dusty town. I've heard of this place where people forget and you get another try. So come open up my door. I don't wanna be here and let the world pass me by. I won't see your face where ever I look, I'm blinded by the light. Hej og velkommen herude i min garage. I denne her lille video, der vil jeg lave en status på, hvordan det er gået med mine første 18 videoer, jeg har uploadet her på YouTube. Og jeg vil snakke lidt om, hvad jeg godt kunne tænke mig at lave i fremtiden på min kanal. Og så er det også her, du kan have indflydelse, hvis du har nogle gode idéer og nogle gode inputs, ris og ros, så kan du skrive det ned i kommentarfeltet. Jamen, de første 18 videoer er jo gået forrygende, så tusind tak for det. Tak for, at I har kigget med og har liket og subscribet og alle jer, der også har kommenteret osv. Tusind tak, fordi det motiverer jo også til, at man forbedrer sit indhold, når nu der er en del, der faktisk kigger med på det, man laver. Men ellers så kunne jeg godt tænke mig at vide lidt fra dig, der måske har set alle mine videoer. Hvad har fungeret, og hvad har ikke så godt fungeret? Man kan sige, at de første videoer lavet, der ved jeg godt, at der var lidt med lys og lyd, og der var plads til forbedringer. Og det er også det, jeg arbejder på nu, at hele tiden forbedre mit indhold. Men ellers så vil jeg gerne vide sådan lidt, hvad, hvis du vil have indflydelse på, hvad der skal ske fremadrettet på min kanal, så skriv det ind i kommentarfeltet, hvad du godt kunne lide at se på, og hvad du gerne vil have mere af, fordi jeg laver indtil videre bare det, jeg synes er sjovt at lave, og jeg kigger selvfølgelig også lidt på mine antal visninger og likes, og det vil jeg da også godt have med videre, når jeg skal finde ud af, hvad det er, jeg skal optage. For hvis ikke der er nogen, der gider at kigge med, så er der jo ingen grund til, at jeg optager det. Men ellers på den korte bane, Christian Berthelsen, del 2, den kommer på mandag. Og jeg skal snart ud at rejse, så jeg regner også med at lave lidt vlogs fra udlandet. Og så kommer der del 3, bygger Audi R8, og den havde jeg faktisk optaget, men jeg har så lige skrottet den, fordi det var noget af optagelsen, lavede jeg for en måneds tid siden, og det var altså inden jeg sådan fik forbedret min lyd og mit lys osv., så jeg synes simpelthen ikke, at jeg kunne gå ned på kvalitet i forhold til, at jeg nu har forbedret mig. Så ja, den er nødt til at lige lave om, men den kommer også meget snart. Men ellers så har jeg jo indtil videre kommet med 2 videoer om ugen, men det er altså ikke noget, jeg har planer om fremadrettet, fordi at lave 2 videoer om ugen, det kræver utrolig meget tid, og det kræver også, at man har en masse content at optage, og det har der jo været her hen over sommeren, fordi vi har været til forskellige træf, og der har været så meget, jeg gerne vil vise. Så det er fremadrettet, der forventer jeg kun at lave 1 video om ugen, så hvis jeg kan holde det, så vil jeg selv være tilfreds i hvert fald. Men ellers det, der kommer til at fylde rigtig meget hen over vinteren i hvert fald, det er jo min Audi R8 ombygning. Så det er noget, jeg ser meget frem til, men jeg vil jo også rigtig gerne lave nogle andre videoer ind imellem, så det ikke kun handler om Audi R8'eren, og det er jo også noget, jeg vil spørge jer til i forhold til, hvad vil man se på, fordi nu har jeg inviteret for eksempel Christian Berthelsen og også BF Lifestyle i garagen, og det har jo været stor interesse for det, så det er jo også noget, jeg vil kigge på og se, om der er andre spændende personer, man kunne invitere, og ellers har jeg også tænkt mig, at jeg selv kunne besøge nogle garager. Det kunne være, at der var nogen, der havde nogle mega fede biler, nogle fede projekter, et eller andet, der kunne være fedt at se og optage. Fordi det er jo noget, der interesserer mig, og også det at snakke med andre mennesker, der har samme passion. Så det er noget, jeg har overvejet lidt, om man kunne gøre til at besøge nogle garager og snakke med nogle mennesker, og så selvfølgelig have et kamera i nakken. Men ellers så i min house-tur, der spurgte jeg jo lidt, om der ville opbakning til at lave et afsnit om økonomi, og jeg synes, jeg har fået ret positiv respons på det. Så det er selvfølgelig noget, jeg vil bruge lidt krudt på et eller andet tidspunkt, hvor jeg ikke lige har andet at lave, så vil jeg lave nogle afsnit med det.
Og jeg vil også snakke lidt om flexleasing. Det er også noget, jeg nævnte tidligere, at hvorfor fanden flexleaser jeg ikke ligesom alle de andre. Og det er også noget, jeg vil lave noget afsnit om. Så det er jo noget af det, der kan komme ind imellem, når jeg bygger Audien. Så det vil man jo nok se her til vinter. Men ja, så det var bare lige en hilsen her fra garagen og en lille opdatering. Men skriv lige i kommentarfeltet, hvis der er ris og ros. Og ellers så ses vi bare i næste video.